står vi her i Ballerup Super Arena med par nummer 7, men det er jo ikke Alex Rasmussen og Jesper Mørkøv. Kan I ikke lige præsentere jer selv? Jeg hedder Magnus Kissum. Og jeg hedder Tobias Lund Andresen. Og I er ude at træne her i dag i Ballerup Super Arena. Hvad er det, I træner til? Jamen, vi træner til mini-6-løbet 2016. Og hvornår er det bliver kørt? Den 4. januar. Og der er I så par nummer 7. Hvilken følelse er det at skulle køre 6-løb med 7-tallet på trøjen? Det er selvfølgelig et stort pres, men ret fedt at have den. Er det noget, man drømmer om selv at blive par nummer 7 i de professionelle 6-løb? Ja, det er det helt sikkert. Det er en stor drøm. Hvordan håber I på, at de bliver her de næste 6 dage i Ballerup Super Arena? Altså, vi håber selvfølgelig på en sejr, men det bliver også svært. Så vi går efter det. Er det noget specielt at skulle køre i Ballerup Super Arena med 7-tallet på trøjen? Det er det helt sikkert. Alle vil jo gerne køre par nummer 7. Alle ved, hvem de er. Har I en opfordring til tilskuere her de næste 6 dage? Jeg hæb meget og holde mig også selvfølgelig. Det er godt. Vi glæder os til at se jer de næste 6 dage. Tak.